videoen i dag bliver for sindssyg Jeg skal snyde Emil i byggekonkurrence Ved at kopiere hans byggeri Og hans reaktion til sidst er genial Så så for at se hele videoen igennem Og så smid der lige et like Okay, 1000 likes, så snyder jeg ham på den sygeste måde Og venner, husk nu lige at tjekke mit merch ud På det øverste link i beskrivelsen Det er bare mikkeltriashop.dk I kan købe de vildeste ting derinde Og det bliver solgt ret hurtigt Så tjek det nu lige ud efter at jeg har set videoen jeg tænkte lige, at jeg skulle ind på 7-Eleven og have noget på tanken der. Lad os lige se her en gang. Sådan der. De har simpelthen en masse fantastiske ting herinde. Åh, hvad skal jeg kigge på? Så hmm. Det vil jeg bare så gerne lige bede om, hvad er det? En cigaret pakket? Uh, uh, ja, en cigaret. Hvorfor uh, uh, det? Uh, uh, det, jeg betaler bare diamanter. Værsgo, så, så giv mig mine cigaretter nu. Pst. Alle sammen, lyt godt efter. Jeg har jo en Instagram, og den hedder Mikkel Trier, og hvis I gerne vil skrive med mig, så skal I altså bare følge mig derinde, fordi der kan jeg skrive med jer, hvis I følger mig, plus rigtig mange af jer, der følger mig derinde, følger jeg altså tilbage, både i dag og i morgen og sådan noget der, så hop nu lige en skynd der og følg mig på Instagram, det er bare Mikkel Trier, jeg hedder derinde. Hvad laver du, Emil? Er du begyndt at bruge cigaretter? Nej, M Mikkel. Nå, okay. Det var ellers... Var, var det ikke det, jeg hørte, eller hvad? Nej, cigaretter det er altså dårligt for en. Ja, ja lige præcis. Men jeg hørte, der står at bestille cigaretter. Nej, jeg bestilte lasagne-retter. Lasagne? -retter. La lasagne. Det, det kan du ikke engang få. Du kan få hotdogs og pølser og rundstykker. Nej, det giv mig diamant der tilbage nu. Nå, det, er, det er fuldstændig ligegyldigt også. Nu, ved du hvad? Nu gider jeg faktisk ikke engang have noget herinde. Det, du, er det ene der nu går Hvorfor jeg bare og her. Du skal ja. det ikke hvad kan hjælpe dig med. Emil, du arbejder ikke på tanken. Prøv, nej, det, nu nu kommer du ud derfra. Det, du må ikke, ja. du må ikke hoppe derind, vel? Nej. Det var det var sjovt, så længe det varede min kære kollegaer. Nej, nej, Emil, ja. du, din. Okay, prøv at høre. Nu, jeg jeg øh, skal. Uh, du, vi... oh, du skal ikke stjæle fra tanken. Smukker, ja. ja tak. Emil, Emil, du skal ikke stjæle fra tanken. Oh my god, okay, det her det bliver, det er ikke særlig godt. Emil, jeg skal dig. Emil, kom. Jeg skal have ham ud herfra med det samme. Emil, kom så. Ja? Hey, oh. Jeg har en overraskelse til dig. Kom. Åh, oh, har du, Mikkel? Ej, Hvor Hvorhen? Ja, kom, kom der. Du skal ikke. Og oh, hukker du? okay, prøv Nej, jeg er lige her. Prøv her. Vi to, vi skal, vi skal bygge mod hinanden i dag, okay? Ja, kan du lige i dag give hovedet på mig? Ja, fantastisk. Kan du lige blive der? Jeg skal lige hurtigt... Uh... Og okay, det er fordi, jeg tænkte, at vi skal lave en byggekonkurrence, hvor at jeg snyder Emil, og jeg snyder ham ved at kopiere hans byggeri. Det bliver for sindssygt. Det bliver så sjovt. Ja. Hva, hvad laver han? Emil, du har stjålet så meget fra den tank der. Nej. nej. Jo, du... Okay, prøv, Emil, kom, kom med mig, okay? Vi skal uh, lave en byggekonkurrence, okay? Ja, lige præcis, så kom den her vej. Altså, Emil, hvad har du gang i? Jeg ligger ud, så vi kan finde tilbage, Mikkel. Jamen, vi er der jo nu. Altså, prøv at kigge derovre. Vi har gået 50 meter, Emil. Er vi kun gået... Jeg ja, er, er kun gået 50 meter? Ja, og så vil du til tage... at... Oh, okay. Og prøv at se, jeg er en dag kreativ, så jeg kan bare flyve herind. At, du skal også hoppe i kreativ, Emil, så, så du er klar. Perfekt, og så tager jeg den blå side, og så må du tage den grønne side. Og... Oh. Men det er også min yndlingsfarve, Mikkel. Wow. Okay, okay. Nå, men jeg har faktisk en idé, okay? Så øh, yeah. øh, to sekunder. Okay, det som jeg har lavet her, det er simpelthen øh, en dropper, hvor at, øh, der er et håndtag ved. Og så har jeg skrevet en masse forskellige emner. I kan se Pokémon, Freestyle, Toilet, Rollercoaster, YouTuber og alt muligt, som vi kan bygge. Og så skal jeg Emil til at trække håndtaget, så vi skal se, hvad det er, vi skal bygge i dag. Og Emil... Er... Ej, gud. Hvad? Hvor... <laughs> Jeg, ved slet ikke, hvor du var henne. Emil, kom. Du skal, du skal ja, hjælpe mig. Vi skal finde ud af, hvad ja. vi skal bygge, ikke? Så uh. Pr prøv, at se der. Der er en masse emner i den der. Den og vil det jeg gerne købe. Det, det, er ikke sådan, det fungerer. Altså, du, du skal bare trække i håndtaget om tre sekunder, fordi... Så... Jamen, jeg vil da gerne have dine diamanter. Nej, giv mig dem. Du giv har... Okay, super ja. Emil. Du skal trække i håndtaget om tre... 2... Bare træk igen. Sådan der. Hvad er, står der? Der står freestyle, Mikkel Står der freestyle? Yes. What? Okay, må, må jeg se? Værsgo Freestyle, okay så det vil sige, at vi må bygge hvad end vi vil, okay? Ej, det kan I ikke Mikkel ja. Vi ses Ja, vi, vi ses og du hugger simpelthen bare igennem Ja okay, super. Okay, så det, så vi skal, det er, at vi skal jo faktisk ikke gøre særlig meget. Vi skal jo egentlig bare vente på, at Emil han bygger noget, og så skal jeg snige mig derover, mens jeg er usynlig, og så skal jeg kopiere hans build. Og det, jeg kan gøre, det er at tage den her økse her, også? Hvis vi bare lige hurtigt siger, at vi bygger, øh, vi bygger den der, ikke også? Så gør jeg sådan der, sådan der, så siger jeg skos og skråstreg, copy, ikke? Så skal I bare se løjse, så skal jeg skos og skråstreg, paste, bum! Så har jeg Lige præcis det, som der er bygget derovre Og det er det, vi kommer til at gøre med Emils byggeri Og det bliver simpelthen sjovt at se hans reaktion Så nu fjerner vi lige alt det her Så Nej, kommer bare så meget til at vinde, Mikkel Altså, er du i gang, Emil? Ja Nå, okay, nice Okay, jeg tænker lige hurtigt, at vi hopper over med usynlighedspotion Lad os lige se her gang. Sådan der, hvis det altså virker Oh god, det virker perfekt Hvad laver La, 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 la. <laughs> hvad er det han har gang i? Uh, okay, det ligner at han er ved at bygge sig selv med lille bukser eller hvad? Oh my god. Okay, um, <laughs> Æ, Emil. Nej, uh, jeg kommer til at vende Mikkel. K kommer du til at vende tror du? Øh uh, ja. Yeah. Okay, og oh, vi skal lige holde øje. Okay, der er to og et halvt minut minutter tilbage til at jeg ikke er usynlig længere. Oh. Okay, oh, vi vi prank'er ham lige lidt imens. Vi sætter lige en creeper her. Bup. La la la. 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 Huh? Hæ? Huh? <laughs> <laughs> Han reagerer ikke særlig meget på det Okay, så han er ved at bygge sig selv selv ud til Og øh, vi skal jo egentlig bare vente til At øh, han er færdig med det Og så skal vi kopiere det Og så skal vi have hans reaktion til sidst Så bliv lige til sidst at se hans reaktion Fordi det bliver konge der Og ja, altså det, det er faktisk ret meget snyd i dag det, det, det synes jeg Okay, nu er der lige gået 4-5 minutter længere tid Og øh, Emil han er nået meget længere Er I klar til hvor langt han er nået? Øh, okay, det vi jo lige kan gøre Det er at vi kan Okay, vi kan jo egentlig bare lige stikke hovedet lidt over her Så der hvad oh, okay, er, så... <trykker> <tryk> <tryk> er det han er ved at lave? Ej, nej, nej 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 Hvad er det han er ved at lave? Det er ham der holder et land. Oh vent. H h h Emil? Ja. H h hvor langt er du? Og jeg er snart færdig Emil. Er du snart færdig? Det er perfekt fordi så er jeg også snart... eller ja øh, ja jeg, er... jeg er også. Er snart? Du, også... Også starte... du... hvad? Hvordan er du er så hurtig? Bare, det er bare fordi, at jeg, jeg er bare meget hurtig. Altså, jeg har bygget super meget herom allerede. <laughs> ja, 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 så siger vi bare det, Karls Magnus. Ja, ja, jeg har bygget rigtig meget herom. det kan jeg godt sige dig. <laughs> ja, okay. Jeg har bare bygget ingenting. Oh, det kan de alt der. Uh, uh, ja, hvor lang tid tror du, der er til, at du er færdig? Uh, måske to minutter. To minutter. Det er simpelthen perfekt. Så kan jeg jo... Øh, ja, hvad kan vi... Skal vi lige hurtigt lave... Øh, vi, vi laver da bare lige et boblebad, vi kan sidde og vente lidt i. Sådan der. Ah, dejligt. Da, da, da. det hey Mikkel. Ja? Hvad nævnte du med et boblebad lige før? Det er fordi, at det skal... Det kunne jeg bare godt tænke mig. Et, et, okay. Boblebad. Ja. Det var tæt på det ja, Det kunne det der. jeg faktisk også godt. Ah, okay. Super. Ja, det... Prøv, Emil, prøv at tænke, hvor nemt det egentlig ville være at hvis det var, at man fik folk til at bygge ting for en. Er det ikke rigtigt? Åh oh, ja, det var det snød, jeg med dig sidst. <laughs> ja, det er rigtigt, det gjorde du. <laughs> men, ja. men, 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 Mikkel, du, snyd, du, snyder ikke i dag, vel? Nej, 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 altså sådan er jeg ikke, altså det kunne jeg aldrig uden finde på, altså <laughs> Okay, super, fordi jeg var, jeg var, lige ved at være rigtig nervøs, Mikkel, for du bare lige pludselig snød mig Ja, nej, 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 det kunne jeg ikke finde på, jeg, jeg, jeg snyder aldrig, altså hvad snakker du om, jeg snyder ikke i byggekonkurrence, det har jeg aldrig, eller det okay. Yeah. Ja. jo, du har. Ja, ja, det ved jeg godt. Men hvor langt er du, Emil? Jeg er faktisk færdig med det. Er du færdig? Okay, ja, så, så, lige to sekunder. Okay, alle så er det nu, at vi skal i gang med planen. Jeg skal gøre mig usynlig, og så skal jeg over og kopiere Emils byggeri. Det her, det bliver konge. Så vi skynder os at tage en invisibility potion. Sådan der. Og så håber jeg, at to minutter, eller hvor lang tid den her kan holde sig, at det er nok til, at jeg kan nå at kopiere hans build. Så hvis det her, vi gør sådan der. Uh, Emil, jeg er også snart klar til at vise mit. Eller, altså... Wow, hvor fedt. Ja, lige præcis. Så, så skal vi faktisk lige hurtigt lave, hvis vi gør, øh, lad os se der, sådan der. Og så skal vi herover, og så skal vi faktisk, jeg håber ikke han ser det her, det vil være rigtig, rigtig skidt. Så skal vi gøre sådan der, og så skal vi så der. Hvad laver han? Står han sover? Så okay, så skal vi skynde os herover. Oh, jeg mangler lige hurtigt at sige, skor, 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 øh, uh, copy. Så perfekt. Okay, så skal vi bare paste den her Skås og paste Virkelig Oh my god, nej, det er ikke særlig godt, det der Det er ikke særlig godt Undo så der, okay, vi skal nemlig ned på jorden hernede og skrive Skråstrej, skråstrej, copy Så der, okay, så tror jeg det virker nu Ja vi? hva, hvad Emil, jeg er næsten øh, klar Nu er det klaret på sig der Så nu mangler jeg bare lige at drikke mælken Sådan der, okay, så er jeg klar Æ, Emil, jeg, jeg er, jeg er færdig er du færdig? med? Okay Mikkel, Mikkel, hvad skal vi se først? Skal vi se mit byggeri først? Ja, jeg synes vi skal se dit først Okay Okay, se Mikkel Okay, jeg kommer og ser det om 3, 2, 1, nu! No. Uh. <tryk> wow! Tak Mikkel! Ej, er det ikke, ser det ikke fedt ud? What? Er det et Among Us øh, hus? -agtigt? Ja, det er, det er mig der holder en Among Us figur, og så er der et hus indeni What? Okay, hvordan? Okay, man går ind herom. Ja, op ad bag, der, det også så står der Emils, Mikkel, det er Emils hus, det der. Uh, ja, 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 ja. Nå, okay, jamen, uh, er du klar til at se mit så? Ja, og jeg glæder mig så meget, Mikkel, til at se dit. Det kan jeg godt forstå. Du skal ikke lige kigge over muren der. Okay, 3, 2, 1. Ta ta. Ja, det, det. Ej, Mikkel, hvordan? Er det din grund, der er deromme? Ja, det, prøv at se. det her, det er jo mit byggeri. Okay, sådan det der. Vent. Hvorfor vender det hele tiden op? Det er det her. I Vent lige, Tone Al Kartoffel. I du har bygget det samme som jeg har, din klapkost. <laughs> nej, ved du hvad? Jeg har ikke engang bygget noget. Hvad? Jo, du har. Du har jo bygget det der, kan jeg se. Nej, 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 nej. Ved du, hvad jeg har gjort? Men hvad, jeg har du siddet, Jeg har siddet i en spag, sådan her. Imens du bare har stået og bygget alt for mig. Fordi... En ehm, Mikkel? Så har jeg bare over, og så kopierede jeg det bare.

så øh, ja, jeg har bare kopieret. Så, ja. Du har snydt, du har. Du sagde, du ikke ville snyde din klaptor. Ja, men altså, det sagde du også sidste gang, at vi lavede byggeorganis, at du heller ikke ville, ikke også? Så nu ah, synes hvordan? jeg bare... Åh, oh, nej. nej. Nej, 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 Okay, okay, alle sammen. Emil, har også lagt en video ud i dag, og den er mega grineren. I skal bare trykke på skærmen lige her for at oh, for at se den. Og ja, skyld, skyld jer nu at gøre det. Skyld jer nu, fordi det her, det går fuldstændig galt. Tryk på skærmen alle sammen, og så ses vi bare i næste video. Hej, hej. Hej, hej.